Nu er det den 9. december. Noget galt i vejen. Jamen dog, du ser dig så bekymret og trist ud i humøret. 0,0,3. Det er den dårlige stemning, den har vokset så meget stor. Uha, så vil jeg ikke ud. Herud med sig. Væk afsted. Dårlig stemning og løgne. Din farve er hæslig og gul. Forføj dig og luk dine øjne. For nu er det nemlig jul. Jamen, hvad er det for noget rimeri, Jule? Nej, ja, det er noget, jeg læste i den store julebog, så kom jeg lige i tanke om det, og det virkede godt. Ja, det er godt, Jule. Ja, kan du huske hugen, at du ikke går nøgen rundt? Nej, husk hugen. Jule, hvis vi kom, når vi kommer ned, kunne jeg så få lavet frisyrer, ligesom på billedet damen? Ikke tale om. Ja, ikke om vi vil tale om det. Nå, så se, om der er kommet nogen. Breve. Hun er ellers så pæn. Ingen breve er der skrevet. Ingen som helst. Men Jule, hvad er der galt og forkert og hele vejen eller omvendt? Ingen breve. Heller ikke fra Krunk. Fosen vil have, at jeg skal feje igen, og jeg ikke får noget at smøre låsen. Og Mokkens kalender siger, at jeg skal pusse alle lamperne. Når det aldrig. Vi hjælper med det hele. Ikke sandt, amigo? Vi tager os af låsene. Låse er mit special. Så må du hellere få nøglerne. Men der er ikke noget med at gå ind. Naturligvis. Det gør en hædersmand der ikke. Måske jeg lige må tage en enkelt småkatte. Jeg spiser bare. Amigo? Ja? Dine manerer. Nam, så smutter jeg. Ja, her. Vil du ikke køre med mig? Din Skoda forurener mere end 5 biler til sammen. Vil ikke være med til det? Hej. Hej, hej. Det er 9. december. Nej, Krunk. Nej, nu kan det være nok. Nu skruer jeg op. Hold dig for ørerne, Victor. Ej, hvor du synger dårligt. Far, hvad står der? Hvad? Nå, der står her, mandag den 2. december 1935, der havde bedstfar set nogle nisser ude i stallen, og de var små og grå. Har du også set dem? Nej. Ja, nej, det er ikke sådan, det er... Jo, måske. Skulle I to ikke se at komme afsted, hva'? Kom, skal vi gå? Se så Krum her, din madpakke, og se så komme afsted. Og Krunk, her de... Ha' en god dag i skolen, min skat. Mm. I lægger den hernede, ikke også? Sådan. Hej, hej. Hej, vi ses. Kom. Nej. Nu er det blevet den 11. Og jeg er kommet til den 29. den 30. november. Nå, hvad siger I så? Det er anderledes. Det var faktisk godt set, vi har sagt. Præcis. Det var sådan set min anderledes. Ja. Der er en kommafejl på side 13. Hva? Og på side 12. Nå. Ja, så kan I godt tage jeres bøger frem. Og for øvrigt, så har jeg kigget lidt i, hvor mange penge der er i klassekassen, og det ser ud til, at der ikke bliver råd til nogen skitur i år. Så må vi vente til næste år, eller også så må jeres forældre betale. Vi kan da bare selv betale. Nej, vi kan ej. Bare fordi du ikke har råd, mand. Jeg giver dem. Hold din mund, bare fordi din far har så mange penge. Der var jo selvfølgelig også den mulighed, at vi selv kunne tjene pengene. Hvordan? Vi kunne tage entré for at opføre julespillet. Ej, jeg er så helt ærlig, altså. Det er bare så
Jensen? Ja? Prøv at se det her. Hvor er det fra? Det er fra en bog, min bedstefar har skrevet. Men det der er vist min oldefar. Ja, det er godt nok med gammeldags krøllede bogstaver. Men hvorfor har han skrevet det? Der står, at man kan få julemanden til at komme, hvis man sender et brev med de ord. Nå, jamen, det må du da hellere prøve så. Det har jeg gjort. Grung sender brev til julemanden hver aften. God idé, så kommer han jo nok. Kan jeg bruge det til min stil? Ja, hvis du synes, det siger noget om julemanden, så må vi jo kigge på det. Så er vi klar. Så tager vi hinanden i hænderne. Ikke? Og så tænker vi på mennesketøj og på menneskeverden. Er I klar? Tænk! Ach ja. Der var en gang i jul. Det var hygge og afslapning. Nu er det ikke andet arbejde. Og arbejde og alle arbejde. Er der nogen derinde? Jeg har jo sagt, der må der ikke være. Så, amigo, Bens, er det jer? Så, nu skulle vi være her. Så luk os ud, lille Jule. Når her bor så Grunk. Lad os nu komme ud, lille Jule. Ja, ja. Kan du se? Det virkede efter hensigten. Åh, nej. Ja, det er rigtig fint tøj, ikke? Ja, du er så stil og så fuld af nobel eller omvendt. Nej. Nej, du må ikke give dig sådan til kende. Kom. Goddag. Nå, det må så være Grunk. Svendsen. Grunk Svendsen. Aha, ja. Hvorfor skriver du stadig krimskrams? Krimskrams. Goddag, herr Krimskrams Svendsen. Goddag. Krunk, han bor nedenunder. Vi skal bare hen til døren der, ned ad trapperne. Åh, ja, ja. Nå, den dør derhen. Godt. Jamen, så siger jeg så mange tak. Kom så, kom. Nej, jeg er overanstrengt, det her. Jeg er virkelig overanstrengt. Nej, de var her ikke, slet ikke. Nej, jeg må heller til doktor Svendsen Hermansen. Det. Se der, kig! Grunk! Aha, så er vi på rette spor. Må jeg ikke nok? Ingen hokus pokus. Nej. Hørte du ikke, hvad Jule sagde? Hvem finder først grund? Det gør jeg, Mette Vons. De har et billede af mig. Ja. Og også mig. Har fint, hva? Fint, men ikke meget jul. Sådan. Krunk. Krumme? Fra julemanden. Nå, så smutter vi. Smut. Du er slut. Jo. Og de har vel godt julemøder går fint eller omvendt. Jo. Det er bare fru Olsen. Hun er skrab. Aha, fru Olsen. Ja. Kom så, Jule. Er skrab. Ja, jeg vil de være selskværdige at lukke efter os. Kom så, Jule. Sig mig godt. Det er her ikke rigtig sådan, vel? Nej, det kan man godt sige nej. Det er, vi er sådan lidt forkert. Skorsten og pejse sender os ud på rejse.
der er intet. Ja, nu smører du lige hængslerne, så går jeg herind og kigger. Kigger efter hvad? Hvad? Nå, kigger og sådan, ikke? Hvad er det, I laver? Vi hjælper Svendsen med at smøre hængsler. Vi er i gang, fru Olsen. Nå, det er godt. Vi skulle måske også ned og hente noget mere smørelse, var det, Mikko? Skal vi ikke ind og kigge og sådan? Der skal smøres! Kom så i gang! Naturligvis, fru Olsen, naturligvis! Så mærkeligt. Det er din fantasi, Krumme. Vil du med ind og have en kop te? Det kan jeg ikke. Der er så meget, jeg skal lave. Du skal måske op og skrive brev efter julemanden. Ja, måske. Hej, I to turtelduer. Vi ses, Krumme. Nej. Hvad sørger der det? Ej, hvor er den blevet flot. Er det dig, Krumme? Næh. Har du lyst til en kop te, Per? Hvor er den flot! Hej, hvad sker der? Hvem i alverden har pyntet op her? Det hygger da. Ja, ikke også? Det skal væk! I hvert fald ind på mit værelse! Nej, hvor er det smukt. Men det er fuldstændig, som det skal være. Ligesom juledagbogen. Hvem i alverden er kommet med det? Ej, hvor er det flot! Ja, jo, men hvem kan det være? Det er Krumme med det. Bente og Mikko har været rundt og smørt dørlås i dag. De var lige ved at gå ind til Yrsa. Det kan ikke være dem. Jens, de må da heller ikke bare sådan gå lige ind. Nej. Se, mor. En pakke. Hvem er det fra? Det er nok julemanden. Han plejer da ikke at komme om dagen. Hvem siger det? Nej. Se, en gammeldags julemand. Og jeg har fået en helt mand til. Prøv at se. Nej, de er håndskåret. Ligesom den, jeg havde, da jeg var lille. Så har jeg skrevet brev til julemanden alligevel. Ja. Her er jeres julesdags. Jeg vil altså ikke have det. Hvem har nu arrangeret de gaver der? Er det dig, Jens? Nej. Jo, det er. Det er dig. Nej. Jo, jeg kan se det på dig. Det er dig. Nej, det er dig. Det er dig, en rømme. Nej, det er dig. Nej, det er dig. Det er dig. Nej, nej. Nu skal vi... Jamen, det ordner sig alt sammen. Jamen, det er jo. Vi skal bare lige have set det. Jamen, det... Jamen, Svendsen. Hvad sidder du og laver? Ikke noget særligt. Nå. Men sig mig ærligt. Er jeg underlig? Lidt en gang imellem. Åh, ja. Svendsen, vil du ikke være med til at sende brev til julemanden? Ja. Nå, jeg må hellere gå ned og hvile mig lidt. Jeg er virkelig meget, meget træt. Nå. Sig mig en gang. Har I set en underlig mand gå ned ad trappen sammen med en mærkelig dame og nogle børn i noget underligt gammeldags tøj? De vil snakke med Grunk. Det så nemlig ud til, at de kom ud. Skorsten. Og så den med julemanden, ikke Svendsen? Nej. Han var i jaket og bowler. Ja, ja. Vi skaffer sådan en brev til julemanden. Ja, det er nok det. Kom. Måske havde Svendsen set julemanden. Jaket og bowler ude af skorsten. Kom så, Krumme. Kom nu. Han er ikke... Er I klar? Ja. Nu, Krumme. Nå. Dette brev, som jeg skrev, sender jeg gennem stjerners fremmed mod den syvende himmel med vindens sus til julemandens hus.